din smøger, Simon. Simon, du kunne ikke finde din smøger før. Bare en lort, mand. Du er bare en lort. Du er bare en lort. Simon! Du er bare en lort. Det er min smøger. Jeg ved ikke, jeg har det så om... Simon, du skal lige rykke dig. Ellers så bare bare... Hvad der? Nej. Vi har officielt kørt en mand nu. Nej. Hvad laver du? Simon, hør nu. Filmer du ikke, da vi kører derned? Det tror jeg.